Hej børn. Herr Olaf kører gennem skoven. Han er på vej hjem til gården med orkestret, som skal spille til hans bryllup dagen efter. Men på vejen ser han en elver, som danser. Hey dame, hvad laver du? Jeg danser. Du skal danse med mig. Nej, jeg skal giftes i morgen. Så forbander jeg dig. Du dør i morgen. Så kører jeg bare hjem. Nu vender herr Olaf hjem imod sin gård. Hvad fanden har du lavet? Du er jo helt bleg. Jeg var ude i skoven, men en elver forbandede mig. Hvad skal jeg sige til din brud? Sig til hende, at jeg er taget ud for at lufte min hest og hund. Nu kører herr Olaf ud for at lufte sin hest og sin hund. Nu er herr Olaf død.